Sommeren 1997, hvor TV2 Nord helt eksklusivt fik lov til at følge optagelsesprøven til det danske forsvars legendariske elitestyrke, Jægerkorpset. Prøven byder på mange dages fysiske og psykiske strabasser, og her på sidste dagen er aspirantholdet stærkt reduceret fra 37 mand til en lille håndfuld seje ansøgere. Fødderne fri. Klar. Begynd. Spring. Det er med at sige, at I afgår på kort. Aspiranterne har været i gang de sidste 4 måneder, men nu er det strabasserende liv snart ved at være slut. For de 7 aspiranter, der er tilbage, skal dagen i dag bare overstås. Er der så meget, der kan gå galt nu? Det skulle du ikke tro, fordi nu er klokken snart ved at være... Der er ikke så mange timer igen, men det er ikke slut nu, ved jeg. Der skal nok ske noget mere. Aspiranterne har været på orienteringsløb fra morgenstunden. Den sidste uge af aspirantkurset, som hedder ansættelsesugen, holdes per tradition hemmelig. Det eneste, der er helt sikkert er, at aspiranterne går og løber meget langt. Det skal bare prøves, for det er hårdt. Det er det. Rigtig hårdt. Så traditionen har været, vi har ikke selv kunne finde ud af noget, hvad der foregik den her uge her. Jeg tror, det er nok en af forsvarets bedst bevarede hemmeligheder. Så jeg vil heller ikke røbe noget, men altså, det skal prøves. 0809. Halv. Hvad så regner du fra? Fuldstændig. Hvad er det vigtigste nu så? Hvile. Hvor hvile? Når I nu har gået så meget i løbet af den her uge, har I sikkert snydt? Har I ikke været inde på nogle gårde? Nej, det har vi ikke. Altså, man er selvfølgelig blevet fristet, fordi at det er jo været godt vejr, ikke? Og vi går ind i Revild Bakker. Der sidder turister med deres madkur og stopper mad i små unger og kommer bare der og kigger sultne, ikke også? Men der er bare ikke andet for at kigge forbi og så gå videre. Vi får jo vores daglige 2 skiver rugbrød om morgenen. Det er jo rigeligt. Der er jo mange gamle jægersoldater, der siger, at alle har snydt. Ja, det siger de jo godt nok. Men det kan vi så snakke om, når vi er blevet jægersoldater. Hvis vi bliver det. Men det gør vi jo nok. Her er orienteringsløbets sidste mand i mål. Yes, kom over nu. Omklædning hurtigst muligt. Så for resten sidder op også. Hvordan har benene det? De har det af helvede til. De har det virkelig ringe. Men nu er der ikke så lang tid igen. Så er nu, at hvor er resten hen? Jeg sover derovre. Er han ikke kommet endnu? Jo, han er ude af. Ja. Hvordan synes du, den her uge, den er gået? Den er ikke gået særlig godt. Hvorfor ikke det? Nej, det har været lidt noget skidt. Hvordan det? Ja, men der har været nogle tider, som det har sgu ikke gået så godt. Jeg har haft nogle problemer, så det er bare ærgerligt. Jeg ved ikke overhovedet, hvad du skal. Jeg vil bare have det slut en gang i dag, så vi skal vel gå lidt igen. Ja, sidder op på 2. Det er oppe på vej. Klokken er 9:30. Så står jeg heroppe. Klar til at arbejde med sammenlægning af telt. Vi skal også være klar til at gå march. Spørgsmål til det? Så til klargøring nede i jeres område dernede. Væk. Halt. Bum. Det er tæt på slutningen. Og som vi siger, der er nu 4 timer tilbage ud af 1200 muligt. Så er det jo ved at være mod enden. Men de vil sidde, når de her i eftermiddag, når de har fået jægerhornet, så vil de sidde med en følelse af, var det? Er jeg færdig nu?
kroppen skal give jer ned. Det er sådan uhåndgribeligt for den. Så først her i weekenden, så vil de begynde at finde ud af, at jeg kan overskue. Det er mig, der er igennem. Det tager lidt tid. Jeg har altid gået en forestilling om, at det var sgu nok ikke så svært, men det har været hårdt, det er helt sikkert. Det har været svært. Både psykisk og fysisk, eller hvad? Jeg har røget ud i noget steder, som jeg nok ikke... Altså, jeg havde da fået at vide, at man kom langt ud, men jeg tror sgu ikke... Jeg tror ikke, jeg kom så langt ud nogle gange. Hvordan det? Jamen, så er jeg så træt, og... man bare kører på hele tiden. Aspiranternes motto er glæde gennem smerte. Ord, de snart kommer til at sande på den forestående ildmarch mellem Skørping og Støvring. Længde. Standard. Gives ikke. Antal poster. Gives ikke. Tiden, det er hurtigst muligt. Og når jeg siger hurtigst muligt, så lad os sige sådan. 70 minutter er ikke særlig hurtigt. Så det er hurtigt. Nu har vi brugt 7.200 minutter på det her kursus, så kan I godt brænde de der sidste af på en ordentlig del. 3, 2, 1, go! Det er hurtigst muligt. Skide på det! Lad os bare komme afsted! Ildmarchen er færdig. Alle 7 aspiranter er i mål. Der er trukket videre, Torken. Jeg har aldrig haft så ondt i mine ben, som jeg har lige nu. Nej, heller ikke. Som forfriskning får aspiranterne en kage. Traditionen tro må de ikke bruge hænderne. Nej, du skal godt med her. Sæt den der. Velbe. Halvsten i sag. Du er en svindler. Du må ikke bruge hænderne. Det gør jeg da heller ikke. Så slip dig hatten. Ja, jeg skal bestemme. Danke. Derefter går turen til flyvestationen i Aalborg, hvor selvtillidsprøve nummer 8 venter. Balancegang på bum og kommandokravl med efterfølgende rebdrop. Herre kaptajn. Fuglsang. Jeg må til at se ud for selvtillidsprøve nummer 8. Det må du. Sæt i værk. Tag hatten af. Hold op. Kig længere frem på stolpen, så armen ud. Kig længere frem på stolpen. 3 meter frem på stolpen, og så går lidt stille. Sådan. Rolig.
Herre kaptajn! Sergeant T. Fuglsang er mod tilladelse til at udføre selvtilsprøv nummer 8. Var det værd? Det var det helt sikkert, herre kaptajn. Ja, ja! Herre kaptajn. Sergeant T. Fuglsang melder tilbage på selvtilsprøv nummer 8. Hvad der sagt, du skulle holde pause derude? Det går der ikke. Der er klager for tilskuerne, om det var noget nyt, vi har indlagt. Hvad? 20 armstrækker bagved. Vel. Fint. Herre kaptajn! Konstabel af reserven, J.V. Stolz, anmoder om tilladelse til at udføre selvtillidsprøve nummer 8. Vi er ikke døve. Ej, jeg skal se, hvor jeg kan høre det. Spring! Ja! Herre kaptajn! Sergeant S.O. Vanjo anmoder om tilladelse til at udføre selvtillidsprøve nummer 8. Spring! Den sidste prøve, det er Dogs morgenurin. For dengang vi havde en læge i jægerkorpset, så lavede han sådan noget til helbredelse for jægerne, når de er jo dårlige. Så det skal ned i et hug. Og det er jo den ultimative test. Hvis det bare spildes en dråbe, så er det 15. oktober. Så er man til at ved hakkebrættet igen. Og så er det 3. marts næste år. Skål! Skål! Er nogen, der ikke var tilfreds med en, så kan de få en mere. Nu mangler aspiranterne bare formelt at modtage det eftertragtede jægerhorn og komme i tal hos jægerkorpset. Korpset tæller for øjeblikket 75 mand. Aspirantkurs givagt. Aspirantkurs til højre. Ret. Se lige ud. Oberstløjtnant, jeg melder aspirantkurset stiller 7 aspiranter alt. Ja tak. Jeg rører. Aspirantkursus. Rør! Træd ind. Jeg håber på, at I nu forstår, at der ligger stadigvæk en hård side foran jer. Fordi det er som med kørekortet. Nu har I taget kørekortet. Nu skal I først lære at køre bil. Og dermed mener jeg, at nu skal I også først til at lære at være jæger. Det her det er kun en udvælgelsesprocedure, I er igennem. Jeg synes, jeg er gået godt, og jeg er meget glad for det, jeg har set, selvom jeg kun har været chef i en ganske kort periode. Så det vil jeg ønske jer tillykke med. Tillykke med det. Stoffer. Tak for det, Der er ikke nogen gavebod det her, vel? Tak for det. Skift mærket. Ja. Tak, tak. Jamen, det er helt vildt. Jeg er helt vildt høj, tror jeg, fordi både det alkohol eller den drink, vi fik derude efter den 8. selvtillidsprøve, den gjorde, at jeg sejnede i hvert fald i grøften på vej hjem. Og så var vi helt vildt stresset, fordi vi skulle nå at klæde om og sådan noget, som det plejer at være, så man er helt vildt op at køre lige i øjeblikket. Så man er slet ikke nede på jorden. Jeg tror, det var lang tid, før man falder ned igen. Finder ud af, hvad der er sket, og så triller nok en lille tårer, når det går op for en. Jeg sidder jo med en mæthedsfornemmelse og træt. Ansvaret er
mere eller mindre falden af skulderen, så ja, det man siger en glad mand. Jeg kan da ikke være tilfreds. Selvfølgelig kender vi den fra vrangen af, og har pukket på dem og sparket dem i enden og slået dem i hovedet og presset dem endnu mere. Men sådan en dag her, der har man kun grund til at være glad, helt sikkert. Det har man. Nu har du nået det her kursus og er færdig med det. Ja. Hvad er dit næste mål? Jeg ved ikke, jeg har tænkt på det. En tur til månen er nok det næste drøm, jeg har. Men indtil videre, nu er den her drøm gået opfyldelse, så en tur til månen næste gang vil nok være passende. Lige nu har jeg i hvert fald ikke andre drømme. Velkommen til. Først om 2 måneder, når aspiranterne har været på kursus i faldskærmspring og kampsvømning ved Frømandskorpset, får de den røde baret. Indtil nu må de nøjes med jægerhornet.